træder ind i et rum, det er fyldt med mennesker, der er så engagerede, som man tænker, at hvordan skal vi overhovedet kunne måle os med dem? Hvordan returnerer vi den? Vi kunne godt mærke, at der var nogen, der forventede en returnering. Vi var også godt klar over, at vi mødte nogen, som vidste utrolig meget om den her by. Der er en energi i det her, som var smittende for os, og der var noget forunderligt ved, at vi på ingen måde kunne overskue noget som helst. Det var meget dragende. Og så var der hele det her fantastiske materiale, som er lavet, som beskriver forventningerne eller drømmene om, hvad Stålsatte By skal være. Vi vil jo rigtig gerne sige, at alt det, der ligger bag ved os, det skal jo bruges til at lave en by, som er mere engagerende, mere levende for det liv, vi skal leve i morgen. Hvordan kan vi trække på den historie, vi har, så den ikke ligesom sådan, bliver noget foran os, som vi på en måde skal måle os med og hele tiden være lige så god som den. Men hvordan kan vi hele tiden på en gang være i samtidig bevægelse og så spille pingpong med det, så der er en respekt, men også en anerkendelse af, at hvis ikke vi gør noget ved det, hvis ikke vi griber i det, jamen så er historien jo på en eller anden måde et å. Og et å, det må det aldrig nogensinde blive. Vi skal selvfølgelig værne om det, men det skal være levende. Det hele begynder så fint med, at man graver en kanal, og man forstår, at et landskab bliver inddraget, og så løber vandet, og det begynder at rulle rundt, og man sætter møllen i gang, og det hele vokser lige så stille, og derude bor Klassen, og deroppe ligger byen Vinderød, og hernede var der jo ikke nogen by, her var der jo bare et værk. Så der var et landskab og et værk, og lige så langsomt begynder der at komme bosætninger. Faktisk kan man jo sige, at måske blev det først en by, sådan i den, ikke så korrekt at tale om det, men der kom faktisk først en kirke lige omkring 1900. Så det er måske først der, at man ligesom anerkender, at nu begynder vi at bo her så meget, så nu behøver vi ikke at tage til Vinderød for at gå i kirke. Så det har jo været noget, det har jo været lang tid undervejs, før det ligesom blev sådan en by. Så den der kobling mellem landskabet, værket og byen, det har været sådan en nøgle for os. Og da vi så gik rundt her, så kunne man sige, at det eneste, der ligesom formåede at samle det hele, det var kanalen. Det ser man med det samme, at her er der ligesom sådan noget, der forsøger at holde det hele fast. Man kunne også se, at kanalen på mange måder havde, den har også sine udfordringer. For det var meget, meget tydeligt, at i 1900-tallet er der sket et eller andet. Ikke? Og når man ser på byen, hvordan den har udviklet sig op igennem 1900-tallet, så er der nærmest ikke den strækning på tværs af byen, som trafikken ikke har kørt igennem. Det er hele tiden infrastrukturen, der har skåret sig nye veje igennem. Ikke? Så hæftede vi os selvfølgelig også ved, at der på den her besigtigelse, der var faktisk nogle rum, som man ikke, altså selvom de var meget centrale, så var der rent faktisk nogle rum, som vi ikke rigtig kom igennem. Vi gik forbi dem, fordi de var på en måde sådan bare til at overse. Men de var ret store. Valsetorvet derhenne, i den store græsplæne med Skjoldborg forinden. Kæmpestort rum med meget, meget, meget små hus på den ene side. Ikke? Altså, hvad er der her? Altså, man tænker, har så tomt. Og så er der nogle huse, som ikke er ret gamle, som ligner nogen, der er lidt ældre. Og så er der det store torv herude, som på en eller anden måde også sådan tænker, hold det op. Altså, bebyggelsestrukturen, det hele fortæller en om, at her, der er foregået noget. Der har fundet en samtale sted. Og når man ser på, hvor voldsomme grebene har været i byen, og at man prøver at have fået randbebyggelse op i 70'erne og sådan noget efter, at man vinkede farvel til de forenede jernstøberier her, så kan man jo godt se, at der virkelig har været nogle voldsomme kræfter i spil. Ikke? Men altså, hvis I ser det deroppe, så er det jo på en måde et bykort. Og det hænger også derovre i en meget flot udførelse, som Charlotte har fået lavet. Ikke? Det er et bykort. Sådan ser Frederiksværk ud. Men sådan så Frederiksværk ikke ud, da vi begyndte, for der var det en anden collage. Men nu har vi arbejdet med den, så collagen blev anderledes. Men en klar by, det er svært at se, ikke? Men den er fyldt med alle mulige steder, og der læses også en sammenhæng i hele det her store netværk af. Så der er på en måde sådan noget, der samler det, og der er noget, der deler det. Altså det, som vi blev bedt om at lave, det var sådan meget formelt, ikke? Altså man har en aflevering, og I skal lave en formidlingsstrategi. Okay. Det var sådan meget kontant. Og så kan man jo sige, at en by, den er jo sådan meget fysisk. Altså
En by, det er jo det, der er. Altså, det er jo strukturerne. I særdeleshed her er det kanaler, her er det træer, infrastruktur og bebyggelse. Og vi er jo godt klar over, at det er selvfølgelig gennem arbejde med byens rum, at vi laver forandringerne. Men vi er faktisk også godt klar over, at det kræver penge. Og man kan jo ikke bare sådan sige, at vi har alle de mulige drømme, og vi realiserer det hele, og vi kaster bare det hele over i, at der er et sted, det hele skal lande, og det er byens plan, og det skal være det træk, vi formidler igennem. Det er jo noget, vi rigtig gerne vil arbejde med, at kan man sige, vi har på den ene side det fysiske og det digitale. Det handler om, hvordan vi deler viden. Det er jo en gammel sandhed, at man ligesom får en information, man går på museum, så lærer man noget. Men det, der er kommet til, og der, hvor de sociale medier bliver interessante, det er jo, at vi kan lære hinanden noget. Og at museet i virkeligheden kan ende med at lære noget af os andre, fordi vi ikke er så kloge som museet, så vi begynder bare at se det, vi vil se. Det her med at lave en dynamik mellem den officielle viden og så den uofficielle viden, den vi alle sammen har, det vil vi rigtig gerne have udviklet. Og ved at man arbejder med de sociale medier og bringer dem i spil, så bringer man jo jer i forbindelse med hinanden. Og det har vi jo kunne se. Jeg blev medlem nummer 2001 på den Facebook-side, der hedder Frederiks Værk, fra dengang det var før. Det, der er interessant ved den gruppe, det er jo, at der er temmelig mange medlemmer. Og at den er en samling af anekdoter, historier, skoleliv og gamle billeder. Og jeg vil sige, jeg har aldrig set noget, det er super fascinerende, og der er en enorm viden om alting. Så er der den tredje, det der med, at når vi planlægger, når vi taler om tingene, og når vi overhovedet skal realisere dem. Altså her troede I måske, at vi kom med et projekt, og så kunne vi sådan set sende det udbud og bygge det. Men sådan er det jo ikke. Vi har sådan set kommet med et oplæg til, hvordan vi kan begynde at tale om tingene. Og så vil vi jo sige, at det handler om her, jamen det er jo at få jer alle sammen til at bidrage. Fordi en by, den skabes af de mennesker, der bor i den, og den skabes af det engagement, der er i den, og den skabes, kan man sige, hver eneste dag. Men det betyder, at den dialog, der skal til, den skal forankres i, at det vi afleverer til jer, det skal jo være noget, I har brug for. Men vi stiller vores aflæsningsapparatur til rådighed og prøver at nivellere nogle muligheder for, hvordan man kan arbejde med byen ind i det her, som vi, kan man sige, vil stille til rådighed. Og igennem vores arbejde har vi givet nogle eksempler. Og så det fjerde, det kulturelle, det at vi undervises, det at vi dyrker sport, det at vi mødes, det er også utrolig væsentligt. Den fysiske formidling, det har Helle jo været inde over, at vi planter en masse træer, og vi prøver at tænke, de koster også penge der, så vi sælger dem med det samme til nogen, der vil købe dem. Og vi tænker egentlig, at lige præcis det her medejerskab, det kunne være en fantastisk ting. Det er jo sådan en kobling mellem den fysiske formidling og det kulturelle. På den måde vil jeg sige, at det har været faktisk positivt for os. Vi var kede af at høre, at Krudtværksalléens træer skulle fældes. Fordi det gjorde ondt, at den allé skulle ned. Det gjorde rigtig ondt. Men nu den er nede, så vil jeg sige, at det er jo en kæmpe gevinst. En kæmpe gevinst, fordi man kan se, hvor meget man har tabt. Og derfor er det en kolossal værdi i forhold til at se alle de træplantninger, som vi foreslår. Fordi når man ved, hvilken magi, der har ligget i Krudtværksaksen, så vil man muligvis også kunne forstå, at der ligger nogle magier, nogle muligheder, nogle nye steder gemt i nogle af de træplantninger, som vi har foreslået. Det der med, at museet ved det hele, det skal de holde op med. Det skal de holde op med på den måde, at nu skal vi give dem noget tilbage. Vi skal give dem det tilbage, som er alle vores følelser, alle vores indlevelse i det her. Og der er noget, der hedder Instagram. Det lærte jeg at kende af mine døtre, og fandt ud af, at ved at gå ind og hashtagge Frederiks Værk, så kunne man altså simpelthen komme ind og få øje på en hel masse billeder taget af lokale, af folk udefra, der alle sammen havde lagt billeder på med Frederiks Værk. Det at dele sine oplevelser med hinanden,
det her rummer i virkeligheden for byen en kolossal mulighed for vækst, fordi alle er træt af alt den arrangerede rejseri, men folk leder efter der, hvor der sker noget særligt, der, hvor der er et engagement. Altså, man vil rejse jo for sig selv. Så for at finde Frederiks Værk, så kan det godt være, at man har et turistbyrå, og det er fint, og det er også et godt stykke arbejde. Men der er bare nogle nye spor i gang. Så det, vi jo rigtig gerne vil, det er, at når vi får de her steder op at køre, afhængig af, hvordan etableringsstrategierne bliver, jamen så etablerer nogle lag, hvor man interesser kan deles, og det kan jo både ske via sociale medier, men også ved rent fysiske møder selvfølgelig. For det sat i gang. Og så ikke mindst det der navngivning. Altså det er jo nok lidt af en udfordring i den her by, ikke? Fordi Ågrillen er jo nok Ågrillen, selvom den er jo nok svær at lave om, ikke? Men det kunne jo godt være, at man skulle prøve lige at suge en gang og sige, hvis det her det handler om en kanal, så må man ryste posen en gang. Og så hedder det ikke Brede Åsti og Smalle Åsti. Der er et kolossalt engagement kørende på det kulturelle niveau, der sker sindssygt meget i Frederiks Værk. Der sker meget på alle aldre, der sker meget i byen, der sker meget i naturen, der er meget sport. Og vi vil rigtig gerne bidrage til at få det her spændt endnu mere ud, ikke? På alle aldre, spænde året rundt, og vi vil rigtig gerne gå ture sammen. Vi synes, at I, jeg ved ikke om I gør det, nu kommer vi jo bare udefra, men vi synes jo, at I skal have nytår. Altså inde i København, der går man rundt om søerne nytårsdag. Heroppe, der skal man rundt om, man må ud til Arsø, man må have den, der må være noget, vi gør sammen herude. Man må gå langs kanalen, det er fantastisk, man kan gå, man kan cykle der, det tager jo et øjeblik at komme der, det er helt vildt, super fedt. Sådan noget vil vi gerne. Det her med at plante træer, det skal vi simpelthen bare gøre. Det koster altså ikke ret meget, og det er noget, der kan drives rigtig langt, og det er noget, som kan blive rigtig, rigtig spændende. Vi vil rigtig gerne motionere, og så vil vi selvfølgelig rigtig gerne have de her genbrugsdage slået op. Altså, det er jo helt fantastisk, at den by er jo et, altså det er jo Danmarks første genbrugsby, ikke, med alt omdannet og skrot til stål. Og så det her med genbrug, det er jo, altså om noget er det jo Danmarks hovedstad i bæredygtighed, kan man sige, ikke? Det vi har gjort her, det er, at vi har prøvet at skrive, altså lægge det op, som var det en eller anden udefra, der kom med en iagttagelse. Og den iagttagelse, man gør sig her, det er, at her løber kanalen ind på pladsen og forvandler Nordtorvet til et sted, hvor Frederiks Værks borgere sætter sig til rette som turister i deres egen by. Det der med de mange historier, de mange lag, der er vores illustration til Valseværket. Meget, den rummer meget af den der kompleksitet. Det er også og det gør den, fordi det netop er et af de mest tomme rum i byen. Så her handler det altså om, at her har der været en bebyggelse, et kårvalseværk. Her har den ledt på en sidekanal. Der har været nogle mure, der har været noget overdækket. Og alt det der, det ligner jo ikke et kårvalseværk, og det skal det jo heller ikke. Men det kunne jo godt referere til det. Det kunne jo godt være at give den, der leder efter et kårvalseværk, en antydning af, at det når at tage forsætning, mur, kanal. Vi vil også rigtig gerne have, at den infrastrukturelle dominans, som ligger ved Mølledammen, den dæmpes. Den infrastrukturelle dominans, den er jo styret af, at man har sluppet af med vejen der igennem Allégaden, men man har ikke sluppet af med broen. Fordi broen er jo faktisk sådan, har jo, man kan jo fornemme, at det er jo ligesom hovedvejen der står du stå tilbage af, som sådan et fragment over kanalen. Der ligger noget der i at få hovedkanalen til at køre igennem, så man ikke har den der oplevelse af, at kanalen det er altså noget, der kommer ud fra Arsø, og så kører den op til Nordtorvet. På torvet, der har vi også slået os på samme måde over, at her er der. Der var egentlig ikke noget at komme efter. Det er der jo. Altså det, man kan jo se en stor aktivitet, men man behøver ikke at bevæge sig så langt ind i rummet for at få det til sig for at overskue det. En tankegang fra 70'erne, hvor man ikke sådan ligesom havde brug for at lade andres historier trænge igennem. Altså, man rev ned og tegnede sin egen plan. Og det er jo det stik modsatte, vi vil. Det er jo ikke os, der har bygget mange huse. Men vi byggede et enkelt hus,
Og det har at gøre med, at gethuset, kan man sige, jo oprindeligt lå i en dannet en karré med to flanker og side og en pladsdannelse i midten. Og det der, det gethuset har brug for, det er jo at, altså jeg vil sige, at få noget skalamæssigt modspil. Det ligger, altså gethuset er jo fantastisk, men det er også sådan på en eller anden måde, det føler sig måske alligevel heller ikke helt hjemme i byen, fordi det står så alene. Så det med at give det en rolle tilbage, som det har haft, som er mere sådan, kan man sige, meget styrende for planen, der savner det en vinge. Og får det en vinge, så får vi et stort rum. Og på den måde har vi set en mulighed for at koble historien i palæet med samtiden, lige her hvor vi sidder, med fremtiden, som er det vi snakker om, der hvor børn og unge eller eksperter kan finde sted, som ligger over på den anden side. Så får vi altså en dynamik, som handler om alt det, der var, alt det, der sker nu, og alt det, der kan ske i fremtiden. Rundt om et stort kort, hvor vi netop peger på, at den ene historie er ikke vigtigere end den anden. Så ved at lægge alle de her kort ned over hinanden, og lave det til sådan et kæmpestort landskab, man kan gå på opdagelse i, og hvor træerne måske står som lysende figurer, jamen så får man i virkeligheden den der oplevelse af, at jeg er lige her, men jeg er også tilbage i en tid, der er så langt tilbage, så det er ikke min inden for min erindring, men jeg kan bevæge mig i, og jeg kan søge ud i et land, som jeg ved er blevet opfyldt inden for 100 år. Og alt det ligger i et kort. Og så er der jo et par forunderlige historier. Man slår sig på, og det er det her forunderlige, altså, som hører den her værktiden til. Ikke? Krudtårnene. Hvad var det for noget? Altså, det ved vi ikke rigtigt, men vi synes egentlig, at det der ord her, det lyder af noget, der er værd at gå på opdagelse i. Og den der bakkekamp der, den er jo også fantastisk. Det er også en lille smule overskueligt, fordi man skal måske bo der, og det hele er en lille smule utilgængeligt, og de første gange skal man lige have en med, så kommer man ordentligt rundt og hen. Men kunne man drive det der med at genkalde sig en oplevelse af de her krudtårne? Ikke som, om så bygger vi et krudtårn-agtigt noget. Men som en oplevelse af, at en struktur kan sættes op og associere til noget, men ud fra en nutidig oplevelse af, at det er faktisk noget, vi kan bruge til noget. Den boardwalk, som går ud til Arsø og udsigtstårn, udsigtsplatformen, derude, det er jo fuldstændig formidabelt. Men når man ser på det derude, når man bevæger sig i det landskab, så kommer man straks i tanke om Vinderød. Man vil gerne til Vinderød, fordi Vinderød, det er jo på en måde en måde at forstå det hele på, at Vinderød, altså her har vi kirken, der ligger klassen stille og roligt der, ikke? Og man forstår, at Arsødal ligger ligesom kirken her, Arsødal, hvor han bor her, og værket herinde, så man kan se mellem sådan værket og Gud, der bor kongen, eller der er lidt et eller andet i det der spænd der, ikke? Den der historie, det der med det cirkulære, og det der med, at man kan bevæge sig i landskabet, det er jo ikke så godt, når man så går ud til en udsigtsplatform og går tilbage. Så vi vil jo rigtig gerne arbejde med, at den boardwalk, den kan trækkes helt op til kirkegården. Og så kan man bevæge sig den vej opover. Er man heldig, så smutter man lige ind og ser hans store sarkofag. Og så går man tilbage af Skovriderstien. Op forbi præstekorset og den vej op. Måske op på bakken der og kigger ned over Tranemoserne og kommer ned til vagthuset, det fine vagthus deroppe, og har på den måde pludselig fået det fanget ind. Det der, det er en kyststi. Der er cirka 1,5 kilometer ud til kysten, men det er en kyststi. Og det er det, fordi det er en sti, som vi lægger ind på vestsiden, der hvor den gamle kystlinje lå. Og hvorfor det? Jo, det er fordi hele den der oplevelse af det der enorme opfyld. Der er altså noget på byens vestlige side, der er svært at tilegne sig. Der er noget, der er svært at forstå, at der ligger det enorme landskab udenfor. Det er en meget sjældent stor skala. Så ved at etablere en forbindelse fra krudtværket og over til campingpladsen i den gamle kystlinjes tracé, så får man altså tegnet en linje af noget, der var. Men man får også skabt nogle genveje til krudtværket, så man ikke har den der fornemmelse af, at krudtværket, jamen det har ligesom også, det er også den der ud og hjem, men det kunne også være en cirkel. Og næste efter brusen, så genbrugspladsen, måske det sted,
der kommer allerflest mennesker. Og den, det at sætte det ind i en kæmpe stor ramme, som for eksempel kunne være sådan et meget, meget stort objekt af stålplader, som danner et stort tandhjul, der ligger derude, det peger på, at vi både får et objekt ind, som kan håndtere at bygge en samtale med det, der ligger på den anden side, men også peger på, at vi er nutidige aktører i at skabe den her by. Og det med værkerne, det er ikke noget, der var, det er noget, der er. Og det er vi en del af det, ved at den måde, vi omgås og bruger genbrugsstationen på. Og tusind tak, fordi I lyttede.